Jeg har kontaktet Øko og fået svar på, hvad den naturlige vaniljearoma indeholder i dette produkt. Riskager med mælkechokolade. Her kan I se Økos indholdsliste på produktet. Her er der information fra Dr. Mercola, som er læge, der advarer omkring MSG, at maltodextrin og majsstivelse, altså cornstarch, majsstivelse er MSG. Og det er det, som der bruges i dette produkt fra Øko. Det er det, der bliver brugt i det her produkt fra Øko. Her kan I se svaret fra Netto, kundeservice, at der bruges maltodextrin og majsstivelse med mere i den naturlige aroma. Del endelig den her video her, fordi det skal ud til folk. Folk skal advares omkring det her. OBS, maltodextrin, påvirker blodsukkeret. Del videoen. Du kan følge mig på Instagram og på Facebook. Tak for at du så med i denne video. Vi ses i den næste. Øko bruger skjult MSG i deres økologiske chokolader, som også indeholder maltodextrin.